Ja, i dag der skal vi lave flaskepost, og vi har en glasflaske, og vi har en plastikflaske. Plastikflasken, den kan vi ikke lide. Det er en dårlig ting. Den er dårlig for miljøet. Så glasflasken, den er god. Den ligger rigtig godt i vandet. Sådan en flaske her. Vi skal jo have en besked frem, og den besked, jamen, den er blevet skrevet på noget, der hedder kloreret papir. Kloreret papir, det er det, vi alle sammen bruger. Man kan kende det ved, at det er hvidt. Det bedste er at selvfølgelig at skrive med blyant. Så kommer den herned i. Sådan her. Og så når man arbejder med flaskepost, jamen, så skal man også sørge for, at der er sådan, at man ligesom lukker det til. Og der vil gøre det der sådan, at vi arbejder med noget superlim. Og det superlim, det skal vi have 2 forskellige steder. Det skal herned. Det kan rundt her. Og så skal det herop. Forsigtigt. Sådan der. Og strammer den lige til. Det er vigtigt at dreje den sådan, at det er sådan, at din superlime, den lukker alle huller. Vi er ikke interesseret i at få havvand ned til vores besked. Altså husk, en god glasflaske, noget papir, hvor vi skriver med blyant, og så skal låget lukkes med noget lim. Så er vi klar. Og så håber vi, den bliver fundet et eller andet sted.